Danmark er en af verdens førende inden for bioteknologisk produktion. For at bevare den position er det nødvendigt at tænke nyt i den måde, hvorpå vi arbejder sammen mellem forskningsinstitutioner og virksomheder. BioPro er et unikt partnerskab, der netop bygger bro mellem offentlige forskningsinstitutioner og private virksomheder. Det er jo noget af det, som vi skal leve af, at forskningen og virksomhederne har en tæt forbindelse, at vi får vores viden ud at virke i virksomhederne rigtig hurtigt. BioPro er et tæt forskningssamarbejde mellem Københavns Universitet og DTU samt de danske biotech-virksomheder Christian Hansen, CP Kelco, Dong Energy og Novo Nordisk samt Novozymes. Universiteterne de er rigtig gode til at forske. Virksomhederne har en masse erfaring, og så har de storskalaanlæg. Og det at få viden overført til storskalaanlæg, det er det, der kan skabe, at vi kan få en konkurrencekraft og bæredygtighed. Og det har vi vist i BioPro, at vi kan arbejde sammen på en god måde, så vi får nogle hurtige resultater. Netop hurtige resultater er vigtigt for BioPro, hvis Danmark skal fastholde sin styrkeposition inden for bioteknologisk forskning. Formålet med samarbejdet er at skabe innovative løsninger, der skærper konkurrenceevnen og bæredygtigheden for dansk bioteknologisk produktion. Her har vi fundet en model, hvor det er store virksomheder, som sætter sig i spidsen, vil skabe noget udvikling, trækker andre virksomheder ind, laver koblingen til vidensmiljøerne. Og innovation og udvikling er vigtigt ude i virksomhederne, blandt andet her hos Novo Nordisk, der er en af samarbejdspartnerne i BioPro. Vi har valgt at indgå et partnerskab med BioPro, fordi vi kan se en masse fordele i det. Vi som Novo Nordisk har arbejdet med at kigge ud i verden i mere end 90 år, og der har vi lært en masse, og det tror vi også, vi kan med BioPro-samarbejdet. Vi forventer både, at det kan udvikle universiteterne, det kan udvikle industrierne, så vi sammen kan gøre os endnu mere konkurrencedygtige som virksomheder, men også som land, således at vi kan klare os i den hårde konkurrence, der alt andet lige er i hele verden. And we need some measurement control. Hvis Danmark skal fastholde sin position som en af verdens førende, er det vigtigt at tiltrække nye forskningstalenter. Derfor afholder BioPro årligt en World Talent Campus, hvor studerende fra nogle af verdens førende universiteter deltager. At vi gerne vil vise omverdenen, at vi kan noget her på Sjælland og i Danmark inden for bioteknologisk produktion. World Talent Campus er et ugelangt kursus på Ph.D.-niveau, der blandt andet støttes af Novo Nordisk Fonden. We've been able to sort of see how things are in the manufacturing processes, how are they happening here in Denmark, and how we can sort of take it back and apply. Well, then we'll have to go into safety as well. For at vi kan blive ved med at være førende, så skal vi også arbejde sammen med de bedste talenter. Så vi håber, der er nogle af de her talenter, der kunne finde på at studere, forske eller arbejde i virksomhederne. Hos BioPro-partnerne giver samarbejdet allerede gode resultater. Det bemærker man blandt andet i Region Sjælland, hvor nogle af de største partnervirksomheder og BioPros sekretariat har base. Jeg har fulgt det meget tæt, og dels oplever jeg et fantastisk engagement blandt de virksomheder, som er involveret i projektet, og en stor glæde, og de giver udtryk for, at de faktisk har haft meget stor udbytte af det samarbejde, og opnået nogle resultater, som de ikke havde opnået, uden at de havde været en del af det her samarbejde. En af partnerne, der allerede har oplevet synlige resultater af samarbejdet, er Novo Nordisk. Det har givet udbytte på rigtig mange måder. Blandt andet omkring vores destillation af etanol, hvor vi har lært en masse nye gode ting. Vi har også været i stand til at trække nogle data ud fra vores processer, som vi ikke har været i stand til at trække ud før. Blandt andet fra vores gæringsprocesser. Netop koblingen mellem forskning og produktion er vigtig for at sikre, at Danmark også i fremtiden er forrest i feltet inden for bioteknologisk produktion. Derfor er BioPro et vigtigt samlingspunkt. Vi har brug for, at forskerne og virksomhederne har en tæt kontakt. Det er meget vigtigt, at danske universiteter har fingrene i jorden, ved hvad der foregår. Fordi det er jo vores brain trust, det er vores tænketank, det er der, vi har så meget god viden. Jeg tror, vi kan lære en hel del af BioPro-projektet. Vi skal satse på nogle af de styrker, vi har. Hvis man virkelig vil noget inden for bioteknologisk produktion, så finder man ikke noget større i Nordeuropa, end det, der er her på Sjælland. Og hvis vi arbejder sammen, så kan vi komme endnu længere frem, end hvis vi arbejder hver for sig. Så skal vi også blive ved med at få de nye idéer ud og virke, og gerne lidt hurtigere.